Mit navn er Peter Lindsten og personlig træner og personlig løbecoach. Jeg håber, du har det rigtig godt, og håber selvfølgelig også, at du er ude og være aktiv, og også, at du fokuserer rigtig meget på din kost i hverdagen, så du lever sund og får masser af energi i din krop og sjæl. Omkring løb, så vil jeg rigtig godt snakke med dig omkring fartlej. Hvorfor er det vigtigt at køre fartlejtræning i forhold til løb generelt? Jo, det er sådan det, at hvis du ønsker at blive en rigtig god løber, og have nogle gode afslutninger på de sidste konkurrencestævner, det kunne også være nogle lange intervaller, tempoture, hvor du lige slutter af med, at du får noget fart i benene, så er det rigtig vigtigt at køre noget fartlej. Fartlej gør det, at du ligesom speeder op på de sidste meter, og det, som du skal gøre, det er, at du har nogle kegler, eller du har nogle træ, forskellige træ, så står ved siden af hinanden, og så løber du frem og tilbage. Det er vigtigt, at du løber hurtigt frem, du stiger løbet, og så lunder stille og roligt tilbage. Så, fartlej er en rigtig god ting, hvis du ønsker at få ekstra speed i benene til det sidste, til du lige kommer til modstregen, inden du kommer til modstregen, så du også kan slå dine konkurrenter på den sidste bane halvdel. Så jeg vil helt klart anbefale, at du for det første kører fartlej 2-3 gange om ugen. Og du starter med at bygge stille og roligt op. Det vil sige, at du starter først med 10 meter, og så slutter du af med, at du kører helt op til 60 meter. Husk på, at det er med til at gøre, at du træner din teknik både, din speed, og samtidig med bliver du også en bedre løber rent økonomisk set i den lange bane. Så gør dig en rigtig stor tjeneste for dig selv at træne fartlej 2-3 gange om ugen. Det gør simpelthen det, at du bliver en bedre løber fremadrettet. Kan du nu have det rigtig godt, og sørg for at give den gas derude. Vi ses derude. Hej.